Det regner i dag. Må du ikke give det ikke før. Jeg prøver at lave film. Det er lidt spiser. Og det regner faktisk ret godt. Jamen, jeg holdt jo lige der 20 km derude i nat. Det kan altså til at regne voldsomt, men det var sådan fint derovre. Der var i hvert fald ikke oversvømmelser deroppe på bjerget. Nu vi har lige kørt herned til Lakselv lige derinde. Lufthavnen er derovre. Og ja, byen, Lakselvby er derinde. Så vi holder lige her og afventer vejrsituationen. Det skulle blive bedre lige her over middag. Der er jo ingen grund til at køre rundt i tåge og regn, når man ikke kan se noget, og de har lov, at de bliver bedre om nogle 2 timer. Så vi slapper lige af her. Og laver lidt film. Og lufter det lille my. Hvad? Og lige gå ned til ishavet. Ishavet er det. Nu har jeg jo godt nok sagt til hende, at jeg vil tage ud og bade, hvis det bliver solskin. Og jeg er bange for, at vi skal til herfra, for de har lov 25 grader hen på eftermiddagen. Lille my. Hvad? Kan du ned prøve at se, hvor koldt ishavet er? Hvad? Hvor tror du, det er koldt? Vil du ikke prøve det? Prøv det koldt vand. Det er sej, vi kan gøre det. Det skal sgu ikke nyde noget, vel? Det er heller ikke sandstrand her. Det er det jo andre steder. Nu vil det ikke ud i det kolde vand. Det kan jeg godt forstå. Ind i Lakselv City her. Hvor alle tager sig her. Med en lille bjerg baggrunden. Det ser lidt smart ud, der lige løber sådan en vandfald ned der bag vejen der. Det er nøje lavt. Parallax. Jamen vi kan finde en tankstation. Vi er ved at gå tør. Den kommer der jo nok. Så en vandringsmand derovre. Han er ude og vandre. Han er meget med. Det her er lufthavnen. Nordkap 193. Ja, vi har diskuteret, når jeg gider køre derud med dem. Egentlig havde jeg jo bestemt, at jeg ikke ville se Nordkap igen. Og beholde det ind i hovedet, som det var engang. Med grusveje og tunneler og færger og alting. Tja. Lad os se. Indkøbscenteret i Lakselv. Der er både ekstra butikker, møbelringer, Polaris, snescooter, firehjulstrækkere. Der er mange ting her. Ejendomsmæleren. Taxa, ting og sager. Det vil vi finde herhen.
Bilekstra værksted. Rema 1000. Og en sparbutik. Og en grøn autokammer. En tysker. Fint. Og en europris. Nå. Og mere. Jamen. Og en vinmonopol. Jo. Og en sø, man skal igennem. Det er faktisk nogen, vi skal ringe efter færgen for at komme her. Og en powerbutik. Så kan vi lige sejle her. Wow, det har regnet. Og torvmarked, det må vi hellere gå og kigge. Svømmehallen er her. Der er i hvert fald meget vand. Det er meget reserveret forhold her. Og man skal faktisk være på vej til en begravelse. Man kan få en pizza, 40%. Det er nok ikke lige spise kødpizza. Nej. Blomsterbutik. Og Arbejderpartiet reklamerer helt vildt. Åbenbart velkommen. Stis smultringer. De er meget eftertragtet. De er åbenbart donuts. Godt nok stort. Der kommer en sejlen der. Der kommer en mere. Der er jo ingen færge, så jeg må jo gå udenom den her sø. Hvad hænder med det? Møbelringen. Er der noget, der skal kigge på der, Ulrik? Birketræer, der bliver pakket i stumstykker. Møbelring. Stressligt. De har mange lamper til salg. Ja. Men det bliver godt nok godt snart mørkt heroppe. Det bliver helt mørkt. Det er rigtig langt ud. Så hvis de kan tælle lamper her, hvor skal vi så der? Det er det. Den er stor og flot. Hvad skal vi kalde den? En Camilla? Jeg vil lige knude ind i den. Ikke meget knude i den. Det er da godt nok lidt. Men vi kalder den en Camilla. Fejlparkeret af bilen bliver fjernparkeret. Og så kunne jeg egentlig godt lide den her hen. Der var der stod her. Drivstof med fornybar indhold. Det er sgu da en god ting, og man kan ikke lige forstå, hvordan det fungerer. Fornybar indhold. Og Vero Modem og Jack og Jones. Jeg tror, det er noget med noget tøj. Hvis udvalget er lige så stort som inde i Power. Der kunne man få en vaskemaskine og en kaffemaskine. Jeg tror lige, jeg skal over og have nogle smultringer. Men jeg har jo ingen penge. Jeg har glemt at få fat i nogle norske penge. Købt
æblekager og sager, som han selv har bagt, den gode Stig. Vi se, hvordan det bliver. Jeg ved, hvor hun er blevet af med min lille hund. Væk ham. Kører vi ud af Lakselv. Der er jo flere vandfald, når der rigtig er vand, ser det ud til. Men er der en derhen med lidt vand i nu. Der er ingen tvivl om sommeren, når sneen smelter deroppe, så kommer der vand ned. Og nu er der rensdyr igen. Nu har vi kørt 4.000 kilometer, de har reklameret med elge. Vi har ikke set den eneste endnu. Mange gange. Tilbage i 70'erne, der var der elge hele tiden. Det er en vældig fin bakke, de har her. Ja. Ja, jamen så kører vi så på Nordkap. På en eller anden måde, så vil jeg egentlig helst beholde mindet om Nordkap med sejltur og eksploderet tunnel igennem klippen. Ingen lys. Grusvej hele vejen fra Alster derude. Og ingen kendt vejen. Man skulle selv finde den. Det minde, det forsvinder. Der er lavvandet i øjeblikket. Sand og sand og sand. Der er masser af sand. Så der er åben. Med information og ting og sager, natur og museum og nationalparkcenter. Og en fine gamle bro. Der er kommet asfalt på vejen. Og turistcenter og ting og sager. Og lige frem skilte, der stod Nordkap på. Så jeg ikke engang selv finde ud af at komme op der. Stod jeg jo så og filmede de øer der. Over fra den anden side. Men på den her side kan man jo så sige, at der er dårligere vejr end på den anden side. Ja. Der er simpelthen bare noget hyggeligt ved dem. Ja da. Selvom det ikke er solskin i dag. Nu endnu der. Selvom Stig herinde i, han solgte donuts, hvad det så end var, han kaldte det. Han havde garanteret, han havde bestilt solskin til eftermiddag. Han havde også de korte bukser på. Så vi må satse på, at det bliver rigtigt. Og her var arbejdet. Det er godt nok ude i år. Der er grønt lys, det må jeg jo så have bestilt. Og bagved kører der jo en eller anden firehjulstrækker. Bare for at irritere mig, og jeg ikke selv har en. Jeg minder måske mere om vejen heroppe i gamle dage. Og uldbamser er der alle steder i Rækkerød. Kom med der lige til at tænke på med de her
ujævne veje. Når man kørte motorcykel heroppe, og de lige havde krasset vejen op med den der vejhøvel. Det var nærmest fuldstændig umuligt at køre i. Indtil det blev kørt fast igen. Tja. Hvad mener du, Mulrik? Er der uldbamser? Sauer? Eller lige holde øjnene åbne. En hvid ren. Helt alene. Med et par små fiskerskib der, tænker sig jo. Og en dansker med en campingvogn, så jeg har kørt så der på gulplader. Så var det den første dansker, vi ser i. En måneds tid måske. Eller hvor længe. Han er glemt at ligge på tøjringen, da det stormt. Jeg ved ikke rigtig med de fisketørstativer, de ser ikke ud til at blive brugt mere. Skal der i hvert fald blive lidt højvande, for han kommer afsted igen. Ja. Men selvfølgelig, jeg kan også godt se, at vandet det kommer ret højt op en gang imellem. Ligesom slå hul igennem bjerget og nedlagt vejen udenom, ser det ud til. Ind igennem hullet må det gå. Så kommer vi ud på den anden side. Jeg kan bare ikke lide tunnel, det kan jeg bare ikke. Der var i hvert fald et tømningssted. Sidste uge i lastbil, jeg kørte igennem Mont Blanc-tunnelen. Eksploderede der en tankbil derinde dagen efter, de må brændt godt nok alle sammen. Så. Med hus, hvor de sover udenfor, og jeg ved aldrig hvad. Og man skal køre rundt her. Og der skal holde busser, og der skal holde autokommer, og der skal holde lastbiler. Ja. Med frisk vand og alting til tanken, vi var ved at gå helt tør. Fuldstændig vildt. Nu har vi haft så mange dage heroppe i nærmest spil der. Hav og blank. Nu stormer til bilen ved at ryge gaden. Det er hårdt at være motorcyklist i sådan en tid. Det. Ja, nogen cykler op. Jeg har engang mødt vi endda nogen på løbehjul med benzinmotor et eller andet sted på vej op. Og de franskmænd, eller hvad var de på? Med rygsæk på løbehjul. Det er helt vildt. De gør stærkt. Han sejlede i sin tid, inden de lavede den der tunnel, de åbenbart har lavet. Sejlede man jo her fra Redborg til Honningsvåg. Det må I lige se på. Der er jo lige fra havnen. Man må køre 70 ind i byen. Det er byens olietank, der står der på bakken. Kong Neptuns hus. Dem, der bor her, de synes, det er dejligt stille vejr. Ja. Ja. Hvor er de så ind? Det er færgen måske lagt til en gang. Det har den da. Mon ikke? Der er nogen, der de er
De har en masse udstyr. Ja. Men færgen er jo væk. Så må vi jo køre. Man kan heller ikke holde her. Der er ingenting mere. Der er hverken købmand eller nogen ting. Jeg har selv på, at han vil have 10.000. Så vil han få lov til bare ham der, han er ved at ordne med hans cykel. Han skal have en mindbeværelse. Der er en dejlig Pajero der. Han har bundet campingvognen fast med nogle kæmpe klipper. Det kan jeg godt forstå. Det er hans gummibåd, og hans udstyr ligger inde på stranden. Han er vel ved at håbe på at fange hans aftensmad eller et eller andet i den stil. Og parkeret der. Ja. Nej. Jeg tænkte nok, det er en finder. Det er det eneste, der er galt nok til at finde på sådan noget. Så jeg har ikke været ligesom over i Dartmoor, vi troede. Vi drak frisk vand, og på den anden side af bakken, der gik alle de der ponyer ud midt i vandet og gjorde det, de nu gjorde. Det er frisk tankevand. Tog i tunnelen. Der var 7 kilometer eller et eller andet. Kom vi ud i lyset igen. Det var altså både nedad, og det var også opad igen. Lidt stejl. Og en fin bro, de har lavet her. Og det er måske en del af Atlanterhavsvejen næsten. Og en anden tunnel har de bygget herhen. Man skulle jo tro, at man kom til Færøerne med alle de tunneler. King Crab Restaurant. Ja, man kan få en krab derinde. Hvad med? Jeg ved ikke rigtig, om vi skal fortsætte nu, eller vi skal køre ind her, eller hvad vi skal. Men det der. Det er vist gået lidt i stykker. Restauranter og kabinerne, ja, man kan godt glemme at være der. Ja, det tror jeg. Der er 1000 mennesker, der skulle derinde. Hader tunneler. Ja. Fik vi det hold på den her. Og det er overligger Honningsvåget her. Der. Hvor den sejlede til i sin tid. Og nu har jeg jo sådan set lige tænkt på, det er sgu nok 50 år siden. Det må have været i et andet liv. Fanden skulle jeg egentlig her? Hvad synes du? Litauisk lastbiler og... Jamen jeg ved da aldrig, hvor mange busser der holder her. Og en autokammer, der kommer dernede fra. Hvad er manden, der været hen? Flere litauere. Hvad? Så kan vi bare have karetten vendt om. Det kan vi lige gøre her. Jamen, det er Arctic Tours. Jeg ved da fanden, hvad de laver. Er de der togle alle sammen? Det er jo så Honningsvåg. Bærekraftig fiskeri og havbrug. Bærekraftig. Prøv at se en hunde. Kan du også se hunden? Vil du? Øj, det er spændende med sådan noget med hunden. Det er langt siden, du har set en hunde. Prøv lige at se, hvad der står der. Hvad? Et rensedyr inde midt i byen. Hvad mener du om det, Mullerik?
Hvad? Zone. Norges sommerby simpelthen. Intet mindre. Scandic Hotel har det sågar. Information og souvenir står der. Turistinformationer. Stor plads. Der er mange ting her. Scandic Honningsvåg. Jo. Og en fiskekutter inde midt i byen. Her. Og rundkørsel. Så kan man køre deroppe også. Der må vi slet ikke køre ind. Hvor må vi så køre hen? Derom. Prøv lige at køre herom og kigge, om vi kan være her. Ej, der kan man ikke være om. Så vi må nok hellere vende om. Nordkapmuseet. Politistationen. Fiskekutter inde midt i byen. Det er fint. Lige før man tror, man er på Amalfi-kysten i stedet for sådan, som de bor oppe ad bakken der. Ah. Vi tager den lige igennem hovedgaden. Ja, men det er jo ligesom at køre igennem Andorra la Vella. Der er gang i en her. Og lige en sømand deroppe. Kæft. Kom. Jeg ved ikke, om man kan fravælge havudsigt herovre på en eller anden måde. Så. Jeg ved ikke rigtig, hvor Vejbom er. Jeg ved ikke lige, hvor det ender henne, det her. Brum. Med plastikgræs. Dernede. Jeg skal nok bevæge sig med det ikke engang. Jokerbutikken. Og en på en scooter. Så må vi vist heller lige passe på. Jeg ser slet ikke, hvad han foretager sig. Det hedder han på. End den her 9% stigning. Det holder de jo lige så fint. Det er fint dernede over. I modvind på cykel. I må have en utrolig trang til at cykle. Og der kommer lige nogen på motorcykel. Der skal nu trækkes noget i pedalerne, inden man kommer herop. Det er åbenbart en helt sport. Og lukke vinduet op. Det er lidt glade vanvittigt lige i øjeblikket. Den er fint. Der er ikke mange træer herude. Ja, der er
Nordlyskonvojen kører herud på. Hegn der er under en dejlig parkeringsplads med eget bord. Kommer din motorcykel. Ja. Kan vi da se den foran os. Ja. Helt vildt autogram på. Indgang til Nordkap. Hvad skal det betyde? Indgang? Du er med betale for at komme derop og holde. Lige før jeg vil sige nej. Hvad siger du? Det vil jeg du ikke. Hvad? Ja, på landsenden, der vendte vi sgu da også om. Ja. Jeg holder ligesom et par autokammer her. Det er sgu ikke bare et øde sted, hvor man kommer. Og er forundret over at møde en anden længere. Ja. Så endte vi jo lige her på Nordkap. Så fuldstændig sindssygt. Og jeg og få ledningen ned her og se, om man der kan høre nogle ting overhovedet. Og det stormer fuldstændig vanvittigt. Og jeg købte jo min hat her på Ametystcenteret, som jeg troede, jeg skulle bruge til vinter. Men det er jo så nu. Det er det glade vanvid. 29 km har jeg lige læst, det blæser. Ordentlig hund, der går deroppe. Nu vil Mulrik altså op og rundt den. Den skal rundes, den hund. Hvor er globusen hen? Hvad? I sin tid holdt vi der med motorcyklen op ad en globus her. Ja, det er derovre. Og det er på den anden side. Den er nu nok nærmest blæst væk. Den står jo derude. Ja, ja. Den ikke blæser væk. Ja, ikke forgængende. Der står der. Kong Oscar den anden, han besteg Nordkap den 2. juli 78. Og det nordligste punkt, det er så derude. Men jeg skal ikke derud. Det blæser for meget. Mere moderne her de sidste mange åringer. Men det kan man vel også forvente. Jeg er jo en helt old sag. Mulrik. Har hun ikke blæst ned ad klippen, det lille skidt? Nej, Mulrik. Jeg er et eller andet sted. Har jo et billede af mig selv på motorcykel lige ved siden af den der. Får man ikke lov til mere. Se. Foran den der dims der. Hvor er dimsen hen? Ja. Det er ikke engang sen. Giv det foran Nordkap. Giv det på Nordkap. Kan du se den? Jeg ved, den er derhen. Men der er bedre her, fordi der kommer vinden op dernede fra. Ja,
Og det, der flyver der, det er hund. Man kan jo muligt stå heroppe. Det er jo fuldstændig vanvittigt det hele. Hvad er det for en masse, de har stillet an her? Men stillet an har de jo. Ja. Åbenbart. Mm. Ja. Og en eller anden. Ja. Nå, der kom autocamperen, der vist lige flyven. Nå, den forsvandt derude her. Det er jo det glade vanvid. Godt. Ja. Ja, det er jo ligesom det var engang. Stort set noget af det. Ja. Inde på giftshoppen. Jeg går lige ind i giftshoppen og kigger. Er der inde i giftshoppen? Ja. Men sådan ser det jo så ud herinde. En gang købte jeg et kæmpe mærke op. Og satte du motorcyklen, ja. Man kan godt nok få mange mærkelige ting. Det ligger der helt fast. Trolde. Ting og sager. Mærkelige magneter. Alt muligt. Ja. En dejlig det ellers. Det er simpelthen cyklen. Det er det eneste duer. Og det er jo så næstlænder, der var taget op. Bare for at køre på svingen ned igennem Norge. Det kan jeg da godt følge om i. Det er der lige hen over campingpladsen på Nordkapøen, hvor vi overnattede, og jeg regnede med at kunne uploade lidt video, men deres internetforbindelse var nærmest værdiløs, så det blev jo ikke. Men en fin nat.